Hej, mit navn er Kim Sømod, og velkommen til ASMRS Kran & Transport. ASMRS foretager transport inden for stort set alt, hvad der er i dag inden for byggesektoren, køleindustrien, glasindustrien, sådan set alt, hvad der er brug for at blive transporteret rundt i dag. Det, der gør ASMRS specielt, det er, at vi sørger for at hente godset til tiden, og sørger for, at det kommer frem i samme tilstand, som vi henter det til kunden. Det, der får kunderne til at vende tilbage til ASMRS, er, at vi er meget fleksible og hurtigt til at komme frem med vores gods og med vores lastbiler. Den bedste måde at komme i kontakt med ASMRS i dag er til at ringe til vores telefonnummer på 39 56 19 30. Vi har også mulighed for at finde os på nettet på sømod.nu.